har de om 3 dage, og vi er jo gået lidt i træningslejr her. Så skal I se her. Nå, Benjamin, hvad træner du? Jeg er i gang med knife-disciplin. Du er i gang med at gøre dig klar, varme knife-armen op. Nå, så har vi Rasmus herovre, og hvad er du i gang med? Jeg fejrer gulvet med de studerende. Du gør klar til at fejre gulvet med de studerende? Ja. Fedt, det er sådan det skal være. Dan, vi tager lige lidt afstand, så vi kan se dine øvelser ordentligt her, ikke? Teabag. Du er klar til at teabag de studerende. Ja, men det er skide godt. Hov, Benjamin, du starter på en ny øvelse herovre. Så en øvelse nu. Okay, det var bare nok. Hvad kan du sige? Og du giver dem en lille trøstekaramel og lidt Kleenex. Ja, men det er godt. Så ved I, vi er klar til, at vi skal nok samle jer op, når I har tabt.